med. Der er ikke meget tid, de har bolden, og de modtager den. Det er vi glade for at se. Ja, okay her. Der er ikke tid til Joel Trustrup, hun kan få den bold imellem midtbane og forsvar og vende op banen. Frisberg giver over den her side. Casey Ramirez, der går lidt forover til Mia Brogaard. Og det er altid, der fik et lille skub af Sands Rødskov. Så vil jeg også med tilbage på kontoret hos Sardi Johansen. Så Rast er samlet op. Og Colin Schmidt ud til højre. Får den her. Og hjørnesparket til Fortuna Hjørring. Der findes jo ikke nogen dårligt tidspunkt at score på, men jeg tror godt, at Fortuna de kunne tænke sig inden pausen her. Det er brug for et eller andet selvtillid til mændet. De havde lige grebet, synes jeg, for en 5 minutter siden. Havde bolden lidt, og Nadia ikke kom til en fin skolemulighed. De mangler lige noget måske at gå ind på deres side. Så de kan få det her. Og der spiller ud til målspark. 7 minutter tilbage. En første halvleg, som var det var lige så intensivt, som vi havde håbet og forventet, men jeg havde ikke forventet, at Brøndby i den grad ville stikke af på målsavnen. Og som du siger, Kenneth, det er ikke lige hver dag, Brøndby de inkasserer. I hvert fald ikke 2 mål, så ikke 3. Nej, det er det ikke. Det er selvfølgelig en mental udfordring for Fortuna Hjørring-spillerne. Jeg synes, at de viser meget god vilje dernede. Tur af Therese Nielsen. Så det er Brøndby spiller i øvrigt. Nej, bare komme rundt og Camilla Kurt. Rigtig mange spillere, både på Brøndby og Fortuna-holdet, der har spillet begge steder. Så det er jo ikke sådan, at der er sådan et decideret afkendt opgør, men altså, man har jo lov til at skifte klub. Jo, og det har man med... Jeg tror absolut ikke, at Fortuna-spilleren lige synes, at Brøndby skal have noget som helst eller den anden vej. Så hvis det er en af ingredienserne på et afgivende opgør, så er det absolut. Øj, skal vi sådan den her. Det var altså en stor chance. Og hvem var det? Line Svendsen, måske? Ja. Medfastbold, som der blev klappet til. Jeg kommer ikke lige helt ind over den. Jeg kan også måske lige vente få millisekunder ekstra med, bolden falder længere ned, for den er svær at holde nede. Og så lidt løb på her fra Brogaard måske. Nej, det er Johansen skal lige vise, hvad hun kan med en fodbold, og det er bare som fødderne. Klarer hun fint. Ej, nu
selvfølgelig også over i den afdeling, hvor man kan sige, at Brøndby bare har været mere kyniske, når de har fået chancen for Fortuna har haft. I hvert fald 2 gode tilbud. Det er det, de har haft med Ida Jensen, ikke? Og så den inden Brøndby kom i gang på scoringstavlen på Casey Ramirez. Må man også sige, at Brøndby har haft mange afslutninger. Altså, de har ligget tættere på målet. Se, hvad Karoline Schmidt kan finde på her. Frik. Luft op under bolden. Men de får ramt nogle af de rigtige steder nu her. De har Karoline Schmidt indlægger en trolde. De har haft Nadim Ratvind mod mål. De har Camilla Kur ude i nogle dueller, også med Therese Nielsen. Så det kan foregå længere op nu, hvor det tidligere i kampen var ind omkring midten med nogle dueller med Sina Rosen og Karoline Raske. Det førte ikke rigtig til noget. De har fået lagt mere tryk på her i slutningen af første halvleg. Det er jo Fortunas udfordring, det her, som Brøndby lige gjorde, at det er Fortuna, der bliver nødt til at gøre udfaldet. Man behøver ikke at presse noget igennem fra Brøndbys side, og så blotter de sig ofte ind i midten af de her pressituationer, når de skal til at initiere et pres frem for at kunne tage lidt imod det. Skudskov går og ømmer sig lidt ud for billedet. Så der er en hård duel. Område, de spiller på Brøndby. Og der er mange på et lille område, ikke altså? Det skal ud af det, ser det ud til. Ja, der skulle nok. Der kommer over et andet område, end jeg tror. Så siger det Sandvej. Rigtig godt løbet af Julie Rødal. Hun er lige ved at løbe Therese Nielsen fuldstændig fri. Og et hjørnespark får vi lov til at slutte af på. Squats bliver ved nu i det sidste minut. Ikke noget lagt til, ifølge kampens dommer, Marianne Svendsen. Og nu skal vi selvfølgelig lige holde tungen lige i munden for Fortuna, for de skal i hvert fald ikke gå ned 0-3 til pause, og det vil næsten være for meget. Ja, snak om gode tider at score på, og dårligt at tage imod, så er det her nok. Altså, den vil de aldrig, eller den vil de i hvert fald have svært ved at komme til over, hvis det skulle ikke give en scoring der. Afvist igen af Line Jensen. En vending her for Sina Rosen. Hun er godt, det er også Sina Rosen, efter de er begyndt at bruge hende med ind i midten der. Det er noget af det, som hun kan bidrage rigtig meget med det her boldopganger på vindspillet fra side til side. Karina Rask. Sidste mulighed her til Fortuna, ikke? Og det bliver det så ikke til. Marianne Svendsen.